har vi pølsen. Jakob. Pølsen Jakob. Nå, skal jeg join dig, John? Nu skal vi se. Så skal vi have sådan en light. Fuck. Okay. Sikke noget sovs. Nå, John. Ej. Tis mig i. Jamen. John. I'm joining you now. Jeg døde lige power, fordi jeg skulle skrive tis mig i øjet. Nå. Åh, jeg er lyddem, mand. Åh, hvor på super. Åh, fuck, du er allerede ind. Holy shit. Hej, power. Ja, jeg er sort. Er ikke det? Hey, you know that's racist? Nej, du er ikke sort. Ah. Du vidste det modsatte af sort power. Ja. Jeg kan huske. Eller, ikke. Åh, okay, han har set mig. Åh! Oh my god, power. Du var den der man of the match. Tillykke, power. Du dræbte 4 mennesker. Fuck, yeah, nice. Ved du godt, hvor mange jeg har dræbt? Hvor mange? Ingen. Og jeg skød fire gange med min sniper. Wow. Nå. John. Tid til anden våben. Klar. Hvorfor hedder jeg John helt nøjagtigt? Nå. Undskyld. Jeg tror med dit navn der. Nå, men det skal du ikke. Det skal du ikke undskylde. Jeg spørger bare. Jamen, det, jeg kan godt lide John. Jamen, jeg kan også godt lide John. John, det er et dejligt navn. Nå. Jeg skal bare vide. Jeg spørger bare, hvorfor jeg hedder John. Det er fordi, du har meget skæg. Nå. Er du klar til rocket jump? Oh shit! Oh shit! Hey, jeg var man of the match. Jeg dræbte 2 ved det! Hey, Pau, jeg har... Oh shit, Pau, han har set mig! De har set mig! Er du død? Midlertidigt. Wow, shit! Au, for satan, min padvogn! Ah! Hvordan kan du være sikker på, at det var der, hvor jeg ramte? Jamen, hvor ramte du henne? Din skulder? Nå! Hvis du begynder at kille i padvognen, fordi jeg skyder dig i skulderen, så tror jeg, du fejler eller andet. Power, ham der, han skriver et eller andet til dig. Hvad skriver han? Han skriver A, J, D, E, mellemrum U, mellemrum T, R, I, mellemrum P, I, C, K, E, mellemrum M, A, T, R, I, N, E. Så, adieu, tri, pigre, madriene. Hvad skal det skal betyde? Nå, du er en god ven. Okay. Okay. Power, er du god til at spille skak egentlig? Hvis du lige sidder stille og roligt her hen i stolen, ikke? Så bevæger jeg min brik herfra. Ja. Og derovre. Okay. Jeg bevæger min brik der og der. Okay. Så bevæger jeg min brik derfra og derovre. Ja. Så bevæger jeg min brik der og der. Okay, så bevæger min brik derfra. Hvad? Og derovre. Det var godt kastet af mig, det der. Ja. Fuck, du smasker hovedet i din krop, vej det med. Vi færdiggjorde aldrig sådan vores skakspil. Er du klar til at skakspil her? Ja. Hvad fanden? Åh, oh, shit. Like this. Mhm. Nå, pis. Og power, der er en dør her nu. Oh shit. Jeg har hørt et easter egg hvis du kaster C4 på den dør hernede, ikke? Ja. Så springer den i luften, og så kan man komme ind. Prøv! Åh, okay! Åh, jeg dræbte dig! Ja, du gjorde!